Velkommen til Tarot på dansk med John V. September, oktober, november, det er de 3 efterårsmåneder, og nu er det tid til en læsning for dit stjernetegn for efteråret, altså september, oktober og november måned. I den her video, der tager vi alle 12 stjernetegn, og vi starter selvfølgelig med stjernetegnet Vædderen, fordi det er det første tegn. Men lad os lige se listen over alle 12 stjernetegn og deres elementer. Og dem kan vi så se her. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide om, hvis du for eksempel er født i et stjernetegn, der har elementet ild. Hvad gør du egentlig for at pleje dit element? Hvad vil det sige at være elementet ild for dig? Skriv en kommentar her i videoen. Og det samme kunne jeg godt tænke mig at vide om for eksempel elementet jord, luft og også elementet vand. Spændende. Hvis du for eksempel er elementet vand, kan du så godt lide at komme til vandet? Kan du mærke forskel, hvis du i perioder ikke er ved vandet? Skriv en kommentar. Jeg synes, det er meget spændende. Husk, læsningerne her, det er generelle læsninger og ikke personlige læsningerne. Men, der er jo live tarot og hygge, og det er der jo mindst en gang om ugen her på kanalen. Der kan du tune ind, og så kan du stille spørgsmål og få svar via kortene. Det er rigtig hyggeligt og god stemning, og det kunne være rigtig dejligt at se dig herinde. Prøv lige at se med her fra nogle af de her live tarot og hygge, der har været indtil videre. Det er jo ikke fordi, der som sådan er meget økonomi indover her, men man kan sige, hende her, og også omkring, at man er forenet med ting fra fortiden, følelsesmæssigt. Hvis det ligger omvendt for mennesker i ubalance. Det er også en lidt i kontrast til 2 stjerner, fordi det er samme element. Så hvis han i fortiden har været god til at jonglere. Så mindst en gang om ugen er der live tarot og hygge, hvor du kan kigge ind og hygge med og få svar via kortene. Nu går jeg i gang med en læsning for de 12 stjernetegn, og jeg starter med Vædderen. Og jeg ved ikke lige her ved Vædderen, men ved nogle af stjernetegnene, så speeder jeg lige lidt op, når jeg blander kortene. Sådan at videoen ikke bliver, den er sikkert lang nok i forvejen, men så den ikke bliver alt for lang. Jeg lægger 3 tarotkort for hver stjernetegn og et enkelt kort. Og det jeg spørger om nu, det er, hvordan bliver efteråret 2020 for mennesker født i stjernetegnet Vædderen. 3 tarotkort og et enkelt englekort. Sådan. Vi tager den her og den her og så den her. Man kan også se det en lille smule som september måned og oktober måned og november måned. Det kan ses på flere forskellige måder. Vi starter med september måned. Der har vi et tarotkort fra den store arkana stjerne. Det handler lidt om balance mellem, det kunne være forskellige menneskesyn, men også lidt en spirituel balance. Et rigtig flot kort. Og jeg tror, som vædder er man klar til efteråret. Man har det fint i september måned. I oktober måned er man lidt påvirket af elementet vand. Det er et hofkort. En konge i elementet vand. Bærernes konge, som på en eller anden måde er i ubalance. Så jeg tror, i den måned er man noget påvirket af måske mennesker, som er i følelsesmæssig ubalance.
Og så er der 10 stave, og her er vi henne i henne i november måned. 10 stave omvendt er sådan et kort, der bliver lidt mere positivt. 10 stave retvendt, det handler om, at man føler, der er noget, der er hårdt. Symbolikken i det, at man slæber på noget her. Når kortet ligger omvendt, så har man smidt stævne. Og det kan også være en periode, hvor man måske arbejder lidt på, hvad det end er, man synes, der er hårdt. Bærenes konge, som ligger ved siden af, kan sagtens have indflydelse på det her kort. Altså at man lader sig påvirke af en eller anden energi. Det kan være fra mennesker, som ikke er i samme følelsesmæssig balance, som man nu formentlig selv er. Når man får et kig ind i fremtiden, hvis du ser den her video inden efterår 2020, eller inden den her måned, altså oktober måned, så tænker jeg også, at du har mulighed for at lave noget om på det. Det kan være lidt svært, når det er et hofkort, men det kan være måden, man møder personer, der er i ubalance på, at man måske lader være med at lade sig påvirke. Måske ligesom bevare den her stjerne i sig. Og måske kan man kun blive påvirket af andre mennesker, hvis man lader sig blive påvirket. Der er forskellige værktøjer til, hvordan man kan undgå at lade sig påvirke. Som så kan gøre, at man måske møder de her personer lidt mere som det her kort. Ellers så synes jeg faktisk, at det her kort er et rigtig fint kort, og det her er et rigtig fint kort. Lidt sårbar følelsesmæssigt fra andre mennesker i oktober måned. Ellers ser det rigtig flot ud. Det handler også lidt om, at man midt i efteråret, tænker jeg, måske læner sig lidt op af andre mennesker og andre menneskers energier. Lidt ops på det, hvem det er, men man læner sig op af. Jeg tror sagtens, og især med det flotte kort her, at man kan man har energien til selv at kan man sige, gå igennem den periode, hvor man føler, man måske bør læne sig lidt op af andre. Ellers 3 flotte kort, men ops på mennesker, der er i følelsesmæssig ubalance her ifølge kortene. Jeg trækker lige et englekort for et godt råd til mennesker født i stjernetegnet Vædderen for efteråret 2020. Sådan her. Play music. Det her er et budskab fra englene om, at du skal høre noget af din yndlingsmusik. Lad batterierne op gennem musik. Det kan også være, at du selv spiller musik. Så kan det være en god idé at spille noget mere, være mere kreativ musisk. Det kan også være, at du har spillet musik en gang. Det kan være, at du har spillet et instrument en gang, som du måske har lagt på hylden. Måske er det tid til at tage instrumentet frem igen. Det kan også være at synge eller tromme. Hvad man nu laver inden for noget omkring musik. Så et budskab fra englene om i efteråret for mennesker født i stjernetegnet Vædderen. Husk musikken, og husk alt det gode og positive og optimistiske stemninger og energier musik egentlig kan give. Og hvor meget musik egentlig kan gøre for en. Det var budskabet fra englene her. Og så vil jeg læse for det næste stjernetegn, som er Tyren.
Sådan, jeg trækker 3 kort for mennesker født i stjernetegnet Tyren for efteråret 2020. Altså september, oktober og november måned. Og vi starter med 6 bæger. 6 bæger, det handler meget om det her, en følelsesmæssig balance mellem fortid og nutid. Altså man har positive erindringer om fortiden, og så er man meget positiv og optimistisk omkring fremtiden. Et rigtig godt kort også at gå ind i, meditere på, hvis man er til den slags. En meget flot kort, og kan også stå for september måned. Så går vi ind og har 9 stave her, som ligger omvendt i midten, og som også peger lidt på oktober måned. Det kan jo handle, stave er jo elementet ild, og det er jo det vi havde før hos vædderen. Ved Tyren her er vi over i elementet jord. Symbolikken i det her kort, det er en person, som er i stand til at forsvare sig selv og til at kæmpe, hvis det skulle blive nødvendigt. Han er såret fra fortiden. Og han er lidt smidt paraderne, når kortet ligger omvendt. Og det kan hænge meget sammen med det kort her. Jeg tænker, hvis man kigger sådan før efteråret, måske sommeren 2020, og måske endda før det, at man på et eller andet tidspunkt måske har været lidt inde at arbejde på noget omkring det følelsesmæssige. Jeg tænker, at det her kort hænger rigtig godt sammen med det første kort, at man har smidt paraderne, og følelsesmæssigt ser anderledes på nogle ting, end man før har gjort. Og så bliver vi ved elementet ild, hvor vi har stokkenes page her. Så man går ligesom lidt fra en energi her, med hensyn til elementet ild, og så til en lidt anden energi her. Måske man kan sige, der er i hvert fald, som tyr, er der masser af mod. Jeg tænker, det kræver mod at smide paraderne. Det kræver også mod og at være positiv og optimistisk, også om fremtiden. Og her har vi stokkenes page, som kigger ud mod fremtiden. Samtidig så er det jo et hofkort, som peger på, at man i november tiltrækkes måske af en energi fra elementet ild og personer, som har den opførsel, som elementet ild indeholder. Som blandt andet er, at man er meget handlekraftig, og man er meget, men også drevet af modighed. 3 meget flotte kort for mennesker født i stjernetegn Tyren. Man kan godt gå lidt mere i dybden med alle stjernetegn. Det kunne man for eksempel gøre under live tarot og hygge, som der er her på kanalen en gang om ugen. Jeg lægger lige et englekort for mennesker født i stjernetegn Tyren for efteråret 2020 også. Jeg kan jo vælge at splitte de her videoer op med stjernetegnslæsninger og lave en video per stjernetegn. I sommeren 2020, der valgte jeg at lave en lang video med alle stjernetegnene. Undtaget vædderen, som var lavet. Og det har jeg også valgt nu her i efteråret, alle 12 stjernetegn. Derfor bliver videoen lidt lang, og måske knap så dybdegående. Men husk også, det er en generel læsning, og ikke en personlig læsning. Så jeg trækker et englekort for mennesker født i stjernetegn Tyren for efteråret 2020. Fredsfyldt. Altså, her bliver du mindet om fra englene, at der er sjælefred. Der er fred dybt inde i dit hjerte. Og man skal være forsikret om, at den her fred, den gennemtrækker
alle situationer, som man bliver involveret i. Og det gælder også hos ens partner, eller de mennesker, man omgås. Altså, alverdens frygt, den vil forsvinde, og man vil simpelthen finde fred. Det er et meget, meget, meget flot budskab fra englene her, om at alting sådan set er, som det skal være. Der er ro, det er fredsfyldt, og meget optimistisk på en rigtig god måde her. Meget flot kort. Og så læser jeg for næste stjernetegn, som er elementet luft, og det er tvillingen. 3 stjernetegn, eller undskyld, 3 tarotkort for mennesker født i stjernetegn tvillingen for efteråret 2020. Sådan der. 3 kort for tvillingen efteråret 2020. Vi snukker de her 3. Sådan. Universet omvendt. Rigtig flot kort. Både retvendt og omvendt. Det højeste kort fra den store arkana. Nærmest ubeskriveligt. Altså man har en følelse i september af, at tingene går ens vej. At man har... Man har det rigtig godt. Jeg tænker både følelsesmæssigt, sanseligt, fysisk og mentalt. Måske endda helt sjæleligt. Når kortet ligger omvendt, så skal man måske en gang imellem mindes om, hvor godt man egentlig har det. Men man har det godt. Så har vi kejseren i midten, også fra den store arkana. Så vi er ret dybt inde her omkring tvillingen, fordi vi har 2 kort fra den store arkana. Kejseren handler meget om social lydighed, også lydighed i forhold til, det kunne være til lovgivningen, altså man følger loven. Så en måned, oktober måned, hvor man nok er drevet af nogle energier med, at man skal, det er meget vigtigt, at man gør det, der er blevet besluttet, og det, der er blevet bestemt, føler man. 3 flotte kort. Mønternes konge, eller stjernernes konge, en konge i elementet jord. Som tvilling er man selv elementet luft. Og så jeg tror, vi er henne i november måned her, hvor man tiltrækker sig af jordelementet. Mennesker født i elementet jord. Jord, som jo står blandt andet for, det kunne stå for hjemmet, det står for sanser, det står for økonomi og sikkerhed og den slags. Det står også for arbejde. Det er samtidig hofkort, det kunne være ens chef, det kunne også være ens partner eller ens gode ven, det kunne være en far, det kunne være en bankmand, det kunne være så mange. Men en november måned, hvor man tiltrækker sig den energi, og jeg tror også, at det er en måned, hvor man har succes med de her jordtegn og mennesker forbundet med det. 3 meget, meget flotte kort. Der er ikke så meget at sige til det, især når man ikke går, især når vi ikke går dybere ned i den her video, end vi gør. Men en god indikation af mennesker født i tvillingen, hvordan det sådan umiddelbart ser ud i efteråret ved den her generelle læsning. Og så trækker jeg et englekort for tvillingen for et godt råd fra englene for efteråret 2020. Sådan. Og vi snupper det her. Det her er et budskab fra englene om, at du skal lægge mærke til tegn og intuitive spor,
der vil vejlede dig, fordi det er et råd om, at du skal se dybere. Altså du skal kigge under overfladen. Fordi der ligger vigtige informationer, som du ikke helt er klar over lige her i øjeblikket. Så prøv at åbne dit sind. Det vi kalder open-minded. Prøv at være åben og nysgerrig, som tvillingen jo meget ofte også er. Husk dit element. Prøv en gang imellem også at sidde i stilhed og lytte. Samtidig kan man mærke en indre sandhed. Så det handler om at investere din tid og din energi rigtigt. Dit eget element, find det frem. Altså elementet luft. Hvad er det, der er vigtigt for dig? Englene skal nok sørge for, at du får hjælp. Prøv eventuelt at sætte videoen på pause. Prøv at se, om du har mulighed for at meditere på det her kort. Måske flyve en tur ind og få en snak med hende her. Eller bruge din fantasi, når du skal sove. Eller under en meditation. Eller bare en stille stund. Hvad handler det her om? Kortet er meget positivt, og det er kun noget godt. Og det kan jo også være, at man selv har de her englekort, så man selv har muligheden for det. Eller man kan finde det og måske printe det ud. Og måske kan man gøre det alligevel ved at lige at se et kort glimt af det her i videoen. Og så alligevel bruge det en stille stund eller under en meditation. Nu trækker jeg 3 kort. Samme spørgsmål for krebsen, som er elementet vand. Hvordan bliver hvordan bliver efteråret 2020 for mennesker født i stjernetegnet krebsen? 3 tarotkort og derefter et englekort. Sådan. Altså 3 tarotkort. Så snupper den her. Så snupper vi den her. Så tror jeg, vi skal hernede have den der. Sådan. Her har vi bærenes knægt. Altså elementet vand. Det kan være en besked om noget her i september til mennesker født i krebsen. Det kan også være en tiltrækning fra mennesker født i elementet vand, som man jo egentlig selv er som krebs. En periode, hvor man er meget i balance, fordi vi har det samme element. Tilpas rolighed, følelsesmæssig balance, og stille og stabilt går man mod fremtiden og mod længere ind i efteråret. Og vi bliver ved elementet vand. For her har vi 9 bærer, som handler om, det kunne faktisk handle sådan om følelsesmæssig luksus. Altså man har virkelig følelsesmæssigt overskud, nærmest i overflod. Meget, meget flot kort. Og så har vi skæbnehjulet, som ligger omvendt. Så det handler om, at vi er henne i november måned. Så samtidig så drejer skæbnehjulet. Det kan være noget, der sker, som ingen kan gøre for, fordi det er skæbne, der har drejet. Samtidig er det noget negativt, samtidig er det noget positivt. Skæbnehjulet siger ikke noget om det er positivt eller negativt. Så er man nødt til at se på de kort, der ligger ved siden af. Jeg tænker umiddelbart, det er noget positivt,
Det er ikke noget med, at det er noget positivt, når det er retvendt, og negativt, når det er omvendt. Derimod, når det er retvendt, så handler det om, at man accepterer, hvad det end er, der nu sker, når skæbnehjulet har drejet. Når kortet ligger omvendt, så har man svært ved at acceptere det. Og der er jo nogle ting, der sker, som man kan have svært ved at acceptere. Og jeg ved, det er nemmere sagt end gjort, men jeg tænker, at det vil være en udmærket idé at prøve at vende det her kort om allerede nu. Så hvis du som krebs oplever ting til november, som gør nogle ting, der sker, som du ikke sådan helt kan acceptere, så prøv om du kan acceptere det alligevel, om ikke andet så hen over tid. Jeg tænker ikke, det er noget stort eller voldsomt, der sker. Det er bare en ting, der kan være svært at acceptere. Prøv alligevel. Det er jo skæbnehjul, og det kan være svært at acceptere. Men det er også svært at gøre noget ved. 3 meget, meget flotte kort. Og især hvis det her bliver vendt om. Det er egentlig op til en selv. Jeg tænker, at nogle gange så har man god mulighed for det, når man ser det allerede nu, og vi først er henne en gang i november. Følelsesmæssigt rigtig god balance. Rigtig flot oplæg ellers for krebsen. Jeg trækker lige et godt råd og hører, hvad englen har at sige til krebsen for efteråret 2020. Jeg tror, vi snukker den her. Belønning. Altså det her, det er et budskab om, at din skytsengel belønner dig. Og det gør de ud fra de her bestræbelser om, at du har arbejdet hårdt, og du har gjort meget for at hjælpe andre. Og jeg tænker også, at det handler om dit følelsesmæssige overskud. At du dermed også har hjulpet andre. Det bliver du belønnet for af din skytsengel. Du har faktisk givet så meget, at nu er det tid til, at du skal modtage. De belønning, den kommer til dig på sådan et meget uventet, på en meget uventet og også en lykkelig måde. Måske kunne det handle om skæbnehjulet, som lå omvendt som det sidste kort ved tarotkortene. Måske. Som du kan have svært ved at acceptere. Nogle gange for nogle mennesker, og måske også for krebsen, er det mere behageligt at give, end at modtage. Skytsengle fortæller også her, at du skal vide, at du langt fra og aldrig egentlig er alene. Der er nogen, der våger over dig. Og det er et budskab om, at du også skal huske at forkæle dig selv. Også med nogle lækkerier. Meget, meget, meget flot budskab fra englene. Og så trækker jeg 3 tarotkort for næste stjernetegn, som er løven. Og så er vi over i elementet ild. Sådan, 3 tarotkort for, hvordan bliver stjernetegnet, hvordan bliver efteråret for mennesker født i stjernetegn løven 2020 her. Den der, og samtidig sidder jeg lidt på en akavet måde i mit lille studie her, og jeg er nødt til at trække med venstre hånd, det gør jeg jo altid.
Måske ved du hvorfor, eller så findes der i hvert fald både videoer og alt muligt andet her på kanalen om, hvor jeg fortæller om, hvorfor jeg gør det. Sådan der. Så har vi et hofkort, bærenes page. Det kan også handle om en besked. Det kan også handle om en tid omkring spiritualitet. Et meget spirituelt kort. Følelsesmæssigt god balance. Det er samtidig et hofkort, som det kunne være et barn for eksempel. En tiltrækning i hvert fald af mennesker født med elementet vand. Mennesker i følelsesmæssig balance i hvert tilfælde. Måske også mennesker, som er spirituelt anlagt. Og vi er nok henne her i september måned. Så har vi 5 stjerner, som ligger omvendt. Så det er et kort, der minder om, at der er andre steder at gå hen end de traditionelle steder. Symbolikken er nogen her, som det kan være, de kommer til skade, det kan være, de er syge, måske de er på vej til lægen. De går i hvert fald forbi en kirke uden at opdage den. Man kunne både få en snak med en præst, man kunne måske bede inde i kirken, hvad ved jeg. Man kan også overføre det til mange andre ting, men det er sådan selve symbolikken i kortet. Når kortet ligger omvendt, så tænker jeg, at man skal se at få den vendt om til det retvendte. Lad os vende tilbage til det. Så har vi et hofkort mere. Her har vi sværdenes page, som ligger omvendt. Og så er det jo elementet luft. Løven er jo elementet ild. Her har vi elementet vand, og her har vi elementet jord, og her har vi elementet luft, som ligger omvendt. Så det handler om en periode, hvor man i hvert fald er særlig sårbar over for mennesker, som måske er elementet luft, og som er i ubalance. Måske mennesker, som kan få på at opføre sig ubehageligt, bruge svært, når man ikke skal gøre det, på forkerte tidspunkter. Og omvendt, måske lade være med at bruge svært, hvor man egentlig burde bruge det. Så der er en ubalance her, tænker jeg. Så jeg tænker også, det handler meget om, at man som løve skal finde sit mod frem, og så elementet ild i hvert fald, og alt hvad det står for, og sin handlekraftighed. Det starter fint med det her kort i september, og så er det som om, at der sker et energiskifte her for, det kunne være oktober og november måned. Så jeg tænker, at det her kort på en eller anden måde skal vendes om, og måske det blev det allerede nu. Fordi, tænk på, jeg mener, hvis man føler, man fejler et eller andet, eller at det er tid til at tale med lægen, så synes jeg også, man skal gøre det. Jeg synes ikke, man skal skippe det. Men derudover, så findes der også nogle andre steder, man kan søge hen. Hvis man har ondt i ryggen for eksempel, så er der mange steder at gå hen for uden lægen. Der er jo også kiropraktor, det kunne også være en fysioterapeut. Det kunne også være en akupunktør, hvis jeg kan finde ud af at sige det rigtigt her. Måske kunne det også være en psykolog, hvem ved. Altså nogen bliver først smertefri den dag, de kommer forbi en psykolog. Ikke at kortene peger på det, men det kunne være nogle eksempler på, at der findes mange steder, man kan gå hen. Det at man får det her kig ind i fremtiden, det kan være, at man står her en gang i oktober måned, og ikke rigtig ved, hvor man skal gå hen, eller man måske mangler nogle valgmuligheder. Så husk det her. Prøv at se, om man kan få vendt det her kort om. Så vender det her kort måske også automatisk om. Måske. Nogle gange er man tvunget til at gå nogle steder hen, hvor man egentlig finder ubehag. Hvad det så end måtte være. Det kunne også godt være ubehag ved kirken, så lad være med at tage i kirken. Det kunne være ubehag ved noget andet, så lad være med det. Det ene udelukker jo sådan set ikke det andet. Men det er det, der er budskabet her. At der findes andre steder at gå hen i de traditionelle steder. Inden for elementet jord. Og det handler også meget, det kører meget også på sanser. Det kunne også handle om økonomi og så videre. Nogle gange kan det godt pege lidt på noget med, at det kan være, at man har, det kan være, der er et eller andet galt. Det kan være noget med ryggen. Det kunne være så meget. Ikke, at der er noget, der tyder på det. Men budskabet er i hvert fald, tænker jeg, vigtigt. Og så vogter ellers i november måned for uligevægtige mennesker. Altså gå efter den her
type i stedet for. Mennesker, der i hvert fald først og fremmest er i balance. Og så tænker jeg også som løve, at man skal huske elementet ild. Og hvordan gør man så det? Det kunne man blandt andet gøre ved, at man kunne prøve at meditere på nogle kort, som handler om elementet ild. Det kunne for eksempel være Stævnes S. Jeg trækker lige et englekort og et godt råd for englene, fordi det er tit et rigtig godt supplement under de her stjernetegnslæsninger. Man kan jo øvrigt se alle dem, som er inde på kanalen her, hvis de giver mening, for de er jo ligesom fra tidsperioder før efteråret her, men ellers så ligger de jo inde og har sin egen tråd ind under playlisten. Sådan. Jeg trækker lige kort for et godt råd for mennesker født i stjernetegnet Løven for efteråret 2020, og vi snupper den her. Altså tro. Prøv, hvis man er født i stjernetegnet Løven her, prøv at tænke på alle de mirakler, du har oplevet i dit liv indtil videre. Er det ikke rigtigt, du har oplevet nogen? Det her kort, det er i hvert fald et budskab til dig om, at du skal tro på, at himlen også vil fortsætte med at hjælpe dig. Og du får den støtte, du har brug for. Og det handler om tro lige nu. Du skal simpelthen tro på, at du kan. Det handler også lidt om det her manglende mod før, som jeg tænker, at tro kan betyde mange ting. Måske associerer det også en lille smule med mod. Altså at man har en tro og en optimisme, og at man har mod, for eksempel til efteråret, altså i hvert fald til fremtiden, til nuet og til fremtiden. Og englene fortæller dig her, at tro, det er simpelthen nøgleordet for dig lige nu og her i efteråret. Og så fortæller de også, at ligesom englen her på kortet, så er du faktisk også lige nu, er du på nippet til at foretage et spring ud i mod og tro. Og du kan sagtens gå i gang med det spring, som du er i gang i. Fordi englene, de er der. Så bevar troen, optimismen, og englene skal nok hjælpe dig med alt det, som der skal til for det. Og så fortæller de dig også, at inden du skal sove om aftenen, så prøv at bede til din skytsengle om at fjerne alle de bekymringer, som du måtte have, som afholder dig fra at tro og have mod. Og så vil du faktisk om morgenen, så vil du simpelthen bemærke, at du er forstærket i din tro. Og når man tror, så er alting muligt, siger englene. Så er der en rigtig flot kort. Jeg trækker nu 3 tarot kort for næste stjernetegn, som er Jomfruen. Sådan. Den der. Og så tror jeg snupper den der. Og så skal vi have fat i den der. Så her har vi 4 sværd. Så det er en periode, altså 4 sværd, det er elementet luft, sværd. Og når det her kort ligger ret med en 4 sværd, så er det en periode, hvor man tankemæssigt har trukket sig tilbage. Altså man har simpelthen brug for ro, altså for hvile i tankerne. Når kortet ligger omvendt, som det jo gør, så handler det om, at nu er man faktisk klar til at vende tilbage. Det kan være, at man i sommer eller her
i august måned måske har haft en tilbagetrækning. Nu er man faktisk klar til at vende tilbage til kan man sige til hverdagen igen, eller til man er i hvert fald klar til at vende tilbage til, at man ikke har den her tilbagetrækning, hvad den end har betydet, og det er jo nok meget individuelt. Vi bliver ved tanker, altså elementet luft. Her har vi 6 sværd. 6 sværd, det handler om, at når det kort ligger omvendt, så kan man godt tage hul på nogle problemer. Man kan godt tage hul på nogle, det kan også være nogle ældre problemer, nogle dilemmaer, eller nogle ting, som man måske i noget tid har ladet ligge. Symbolikken i det her kort er jo, det kan betyde mange ting, det her kort, men jeg tænker her, i forbindelse med det her, tænker jeg, at der er nogle sværd ned i båden her, som kommer til at fungere som propper. Og dem lader man sidde, altså de her, hvor sværene er sådan en slags problemer. Ting, der egentlig burde løses. Når kortet ligger omvendt, så falder de her sværd ud. Altså man er simpelthen til at hul på nogle problemer. Og så kommer der altså vand ind i båden. Hvor galt det så går, det er jo så spørgsmålet. Og det går ikke så galt, tænker jeg ikke. Her er vi bærenes konge. Det er jo en konge i elementet vand, altså en konge i følelser. Og han er i balance, en rigtig god mand, som sidder en lille smule med ryggen til det her og spejler fremad. Hvem han er, det kan der være mange bud på. Jeg tror ikke, nogen kan svare på, hvem det er. Jeg tror også, det er individuelt, alt efter hvem man er. Det kan også være en person, man ikke har mødt endnu, fordi det ligger her som det tredje kort. Det udelukker ikke, at det godt kan være en person, som man kender, men det kan være en person, man ikke kender. Men det er i hvert fald en energi, man ligesom tyder til i november måned. Så det kører meget det har kørt meget på tankerne og elementet luft, og så skifter det over til måske det fuldstændig modsatte følelser i november måned. Så det starter egentlig med en ret kraftig energi i september og i oktober måned, hvor jeg tror, der sker nogle ting og noget virvar. Og jeg tror også specielt i oktober måned. Men så lander det egentlig fint, og i november måned, så kommer der egentlig rimelig ro på, og man tiltrækkes af stabile mennesker, der er i stabil og følelsesmæssig balance. Sikkert også fordi det er den energi, man har brug for. Som jomfru, stjernetegn jomfru, er man jo selv elementet jord, som godt kan mangle lidt her. Men der er jo også kun 3 kort, så dybt er vi heller ikke nede. Men det her kort hænger måske bedre sammen til elementet jord end de her. Så man skal måske overveje, om man i oktober måned skal tage hul på nogle af de her ting, som man måske kunne få lyst til at tage hul på. Men måske skal man. Men nu ved man det i hvert fald. Jeg trækker lige et godt råd fra englene for mennesker født i stjernetegnet Jomfruen for efteråret 2020. Sådan. Jeg tror, vi snupper det her. Ja, altså aktivist. Det er et budskab om, altså vi har faktisk selveste Moder Teresa her, men det er et budskab fra englene om, at du faktisk bliver bedt om at støtte en sag, for eksempel noget socialt. Det kunne også være en gruppe eller en person, som er i nød.
Så det handler om at mærke efter inde i dig, hvad der vækker din lidenskab, eller din vrede, eller din glæde. Altså hvad har man egentlig brug for at støtte? Også fordi man måske selv har en vis overskud faktisk til at kunne gøre det. Jeg kommer en lille smule til at tænke på kortet i midten før, som lå omvendt. Det her med om, hvad er det for noget, man skal tage hul på? Skal man lade det ligge, eller skal man tage hul på det? Og det er jo nok meget individuelt. Og det her er jo ikke en personlig læsning. Altså har man overskud til at tage hul på de her problemer, der må ligge? Har man overskud til at... har man overskud til det? Her er i hvert fald et budskab fra englene om, at man skal måske blive aktivist, støtte en sag, støtte en begivenhed, støtte en person, et eller andet, der giver mening for dig, og det er det, man skal mærke efter, hvad er det, der giver mening for en. Det kan være tid, man giver, det kan også være penge, det kan være sådan en velgørende organisation, eller en forening, som beskæftiger sig med den sag, du egentlig gerne vil gå ind for. Det, at du gør det, det lader dine batterier op. Det gør, at du derigennem faktisk også selv får noget energi. Der tænker jeg også på det første kort, det her med at vende tilbage igen for den her tid, man har haft med tankero. At man måske er klar til det. Meget flot kort, som også siger noget om, at man måske har noget overskud alligevel. Men husk også november måned, hvor bærernes konge lå. Så går jeg videre med stjernetegnet vægten. Og så er vi over i elementet luft, og jeg trækker 3 stjernetegn for mennesker født i stjernetegnet. Eller 3. Jeg trækker 3 tarotkort for mennesker født med stjernetegnet vægten 2000, efterår 2020. Sådan. Jeg tror den der. Så tror jeg, vi går herned og tager den der. Og snupper vi den her. Sådan. Så vi starter med 9 stjerner, som ligger omvendt. Nu er vi jo i elementet luft her ved vægten, og her har vi elementet jord. Det er måske en lille ubalance. Det er jo ikke et hofkort, så det siger noget om vægten selv her. En lille ubalance i noget omkring elementet jord. Man savner måske, det kunne være, at man savner sommeren. Det kunne også være, at det bliver en efterår her i september. Man savner det gode vejr, man savner naturen. Men måske en lille smule i ubalance omkring noget omkring, det kunne være noget sanseligt og natur, tænker jeg. Vi bliver faktisk ved elementet jord her. Her handler det om en ubalance i at give og i at modtage. 6 stjerner. Læg mærke til vægten, balancen i at fordele, give og modtage. Og det behøves ikke kun, altså inden for elementet jord, det behøves ikke kun at være økonomi, gaver og den slags. Det kan faktisk også være sanseligt, som jo egentlig også hænger sammen med det at give og modtage. Det handler også noget om det, både følelsesmæssigt, men også så sandelig sanseligt, at man overhovedet er i stand til at har man den sans, der skal til, altså blandt andet situationsfornemmelse, empati, måske også mentaliseringsevne, både sanseligt, men også måske følelsesmæssigt, er man i stand til det. Det her kort siger ikke noget om, man er i stand til det eller ej. Det er de fleste mennesker jo heldigvis, men nogen er jo ikke. Men det her, det siger noget om, at man er en lille smule i ubalance. Ikke at man ikke har det, men der er ikke helt balance mellem det her med at give og modtage, inden for elementet jord. Så er der djævlen, som kan jo sammen med det her måske pege på sådan lidt narcissistiske træk. Ikke at man er narcissist, eller den slags, så er vi vist over i personlige forstyrrelser.
Men det kan være narcissistiske træk. Narcissistiske energier. Det kan også være ops på et usundt forhold, tænker jeg. Som man ikke bryder sig, som de fleste mennesker ikke bryder sig om. Nogle gør jo godt. Så det kører på noget med nogle ubalancer her. Og så kører det på noget ops hen i november. Det er jo heller ikke et hofkort, men et kort fra den store arkana, så det handler om noget dybt inde i en selv. Så det handler måske om, nu er det jo en generel læsning og ikke en personlig læsning, og det skal man huske på. Men det kan måske sige noget om, at man som født i stjernetegnet vægten, måske ikke sådan er præget af de bedste energier her i efteråret. Men det kan man jo heldigvis lave noget om, altså det er jo sådan kigge ind i fremtiden her. Så det handler måske om at meditere på sådan et kort som det her. Selvom man selv er elementet luft, så kan man godt meditere på, altså man kan meditere på alle kort, og alt er jo sådan set muligt. Få en snak med hende her. Hvordan er atmosfæren her i den have, eller hvor det er, man tænker, hun er henne. Hvad vil hun sige til hende? Hvad er hun for en? Hvad går det ud på? Hvad kan man høre lyde? Og så videre. Og hvordan man gør det, hvis man er til den slags, det er jo også meget individuelt. Jeg har jo nogle bud, det kan man også se i nogle videoer her på kanalen. De har også talt en del om sådan noget i live til råd og hygge. Man kunne også meditere på det her kort, altså det her med at finde balance mellem give og modtage. Skylder man nogen noget, eller føler man, at andre skylder en noget? Måske handler det også samtidig om tilgivelse. Tilgive noget fra fortiden. Tilgive andre mennesker, som man måske mener et eller andet om. Men måske også det at tilgive sig selv. Sådan nogle ting kan man jo godt gå ind og gøre i meditation. Jeg tænker også på manglen på elementet luft, som vægten jo er her. Så gå ind og meditere for eksempel på, det kunne være sværnes S. Men jeg har måske lyst til at sige en lille smule mere om kortet her. Det kan handle om et usundt forhold, som måske går op for en eller ej, eller i hvert fald så kan det måske gøre det i forbindelse med det her, omkring november måned. Det kan også handle om, selvom det er et kort fra den store arkana her, og det handler om noget om dybt dybt i en selv, mindst psykologisk, men måske mere end det, måske spirituelt. Man kan sige, det kan også så kan det også handle om nogle energier fra andre mennesker, tænker jeg, altså de her narcissistiske og meget stærke materialistiske værdier, som der jo er meget af i samfundet, må man sige, set gennem mine briller i hvert fald. Så hvad handler det om det her? Jeg trækker et kort fra englene, og et godt råd til mennesker født i stjernetegnet vægten for efteråret 2020. Så kan man huske også, at når man får det her kig ind i fremtiden, så kan man lave om på nogle ting. Det kan være sværere som så, men prøv at gå ind i kortet, prøv at meditere, prøv at bruge nogle af de her små råd. Og så også tænke på, at det, man er forberedt på noget, kan tit tage brødrene af den store chok-effekt. Bare det, man er forberedt, kan gøre en verden forskel. Jeg trækker et kort for efteråret 2020 for mennesker født i stjernetegnet vægten. Ja, så man er triumferende. Altså, jeg tror, man har nogle ønsker. Man kan sige, hvem har ikke det? Men jeg tror, som vægt har man nogle stærke ønsker her i efteråret. Man kan i hvert fald sige, at de ønsker, man har, de vil blive til virkelighed. Det er et budskab fra englen om, at dine ønsker vil blive til virkelighed. Og hvis der er nogle forhindringer, som du har oplevet, så er de altså forbigående.
siger englene. Fordi skytsenglene, de sørger for detaljerne, og så fjerner de alle forhindringer på din vej, for at du når dit ønske. Jeg kommer til lidt at tænke på det sidste kort, tarotkort, djævlen. Man kan sige, at det er jo lidt et narcissistisk træk, og det behøver jo ikke altid at være negativt. Det kan så også samtidig være positivt. Og har du for eksempel en anden mening om det, eller er det noget, man kunne debattere, så skriv en kommentar, så kunne vi tage den der. Men det er, hvad jeg sådan umiddelbart tænker om det. Ydermere, så triumfanten. Det her med, at ens ønske går i opfyldelse, så handler det også meget om, at man samtidig med det, så er det også noget med at holde fast i kontakten til det spirituelle. Måske til Gud, engle, hvad det er, man tror på. Nu er det jo englekortene, vi har gang i her. Det kan også bare være det spirituelle. Der er mange grunde til at komme ind på den her YouTube tarot-kanal. Det kan være noget af det musik, der er herinde. Det kan være live tarot. Det kan være de her stjernetegnslæsninger. Det kan være tarot-teori. Eller mange andre ting, som der er herinde. Det kan også være en blanding af det hele. Men det er jo vi er det holistiske menneskesyn. Og efter man ser den her video, så har man, tænker, en eller anden spirituel vinkel, eller i hvert fald man er åben for det spirituelle. Så selvom man får, hvad man ønsker, og det er jo kun godt, men også lidt narcissistisk, så samtidig skal man huske, at have den spirituelle vinkel. Og det er jo ikke forbudt at bruge af de narcissistiske træk samtidig. Det var rådet for budskabet til vægten for efteråret 2020. Og som altid, hvis man har man man skal altid gå fra minus til plus, og bliver man bekymret for noget, er man meget i tvivl om noget, så skriv en kommentar, så tager vi den der. Man kan også skrive en mail, naturligvis. Nu trækker jeg 3 kort for næste stjernetegn, som er skorpionen, så er vi over i elementet vand. Og jeg trækker 3 kort for efteråret 2020. Sådan. Skal jeg have fat i den her, og i det her, og så tror jeg, vi snupper den der. Altså, efteråret 2020 for mennesker født i skorpionens stjernetegn. Vi starter med 2 sværd, og det handler om at skulle træffe et valg. Så det er et valg, som man kommer til at skulle træffe her i september måned, tænker jeg. Jeg synes faktisk, det bliver en lille smule mere positivt, når det her kort ligger omvendt, fordi så ryger det bind, hun har for øjnene af, og så føler man mere, at man har et godt overblik. Altså, hvad er det, man træffer et valg ud fra? Fordi når det ligger retvendt, så skal hun træffe et valg, men hun føler sig blind. Så hun føler, hun skal træffe et valg i blinde. Men hun er nødt til på en eller anden måde at skære igennem her. Og så kommer narren fra den store arkana, og det handler om, at man lidt lader sig føre med, måske på grund af det her, man er bind for øjnene, man er nødt til at træffe et valg, men lader sig lidt føre med den vej, hvor vinden den nu fører en hen. Sådan på en lidt naiv måde, men faktisk også på en positiv måde. Så er der 3 stave. Det er jo en, der har elementet ild, og så er det en, der har et godt overblik, at kan spejle ud af horisonten her. Måske keder han sig lidt. Når kortet ligger omvendt, så kan den her kedsomhed virkelig godt tage til. Skorpion er et meget følsomt tegn, det er også elementet vand, og det er der selvfølgelig også andre tegn, som er.
Jeg tænker, at det er i hvert fald en periode her, hvor man lader sig lidt føre med, går med ryggen mod fremtiden, og så kan der være sådan lidt overdreven kedsomhed. Prøv at bevare roen på en eller anden måde, og at nyde roen. Der kan være mange grunde til, hvorfor man har bind for øjnene. Det kan handle om, det kan handle om mange ting. Så hvis man på nogen måde kan få det væk, som jo selvfølgelig er, det er jo et metafor på en eller anden måde, ikke? Men det kunne være fint at få vendt det om. Men valget bliver truffet. Man kommer til at skulle træffe et valg. Og der er noget, der tyder på, at selvom det er blinde, så kommer det til at gå okay alligevel. Altså, narren er egentlig meget positivt ment, og en god egenskab en gang imellem at have. Det ligger i midten, det er den store arkana. Pas på kedsomheden hen i november måned, ikke tager til, tænker jeg. Og så måske husk følelserne, husk det følelsesmæssige, kom en tur til vandet. Det er en god måde. Det kunne også være noget med at meditere, for eksempel på bærenes S, hvis det siger en noget. Det vil være en mulighed. Ellers som sådan, tre flotte kort. Prøv at se, om man kunne vende den om. Det kommer an på, hvad det handler om. Det kan være sværere som så. Men valget bliver truffet, og jeg tror, det går nok en dag. Så er vi henne i oktober måned. Man lader sig føre med. Og november måned. Ops på ens kedsomhed. Prøv i hvert fald at forvente den her om. Man har egentlig, hvad man skal bruge. Godt overblik. Men måske også lidt stillestand. At det kan være svært, hvis man har meget krudt. Altså, som elementet ild har man jo ofte det. Og så kan det være svært, hvis det er sådan en stille periode. Det kan måske være lidt nemmere for skorpionen rent faktisk, som jo har elementet vand. Men af en eller anden grund, så kan det godt være, at det er den energi, man sådan er præget af i november. Så prøv at bevare roen der. Jeg prøver lige at trække et kort fra englene for skorpionen. Altså et englekort for efteråret 2020 for mennesker født i stjernetegnet Skorpionen. Jeg tror, vi snupper den her. Og der har vi altså triumfant igen, altså triumferende. Det er det her om, at ens ønsker bliver til virkelighed. Vi havde den lige før også. Men det gælder så lidt det samme her med, for mennesker født i Skorpionens stjernetegn. Altså det handler om ikke at bekymre sig særlig meget, fordi man vil nå sine mål, og de ønsker, man har, vil blive opfyldt. Og ingen skal egentlig nok sørge for, at hvis der er forhindringer på vejen derhen, jamen så bliver de fejret væk af englene. Så jeg kommer til at tænke lidt på narren i midten. Det her med, at man lader sig lidt føre med, og at tingene nok skal gå. Det er der noget, der tyder på, ifølge englen. Det er jo budskab fra englen til Skorpionen. Sådan, og så trækker jeg 3 kort for stjernetegnet Skytten for efteråret 2020. Sådan, vi snupper den der, og så tror vi skal have den der, og så snupper vi den der. Sådan. Her starter vi med 4 sværd, som ligger retvendt. Så det vil sige, at september måned, der dukker vi altså ind i en måned, eller vi er i en måned nu her. Den her video er i hvert fald fra starten af september 2020. Så det handler om en måned, hvor man egentlig trænger
til ro tankemæssigt. Altså man trænger egentlig til at hvile hovedet, til at hvile tankerne. En lille tilbagetrækning. Derfor kan man godt gå på arbejde, derfor kan man godt gå i skole, derfor kan man godt se andre, men man trænger måske til ekstra hvile, i hvert fald i tankerne. En lille tilbagetrækning. Og der er også noget, der tyder på, at man ligesom får, man kan sige, at man ligesom får det gjort. Her kommer et rigtig flot kort modehold fra den store arkana. Og ydermere så er det faktisk skyttens kort, selvom hun står med bære, og den ene, som jo egentlig kan kunne sætte tankerne hen på elementet vand her, så er det faktisk elementet ild, det her kort. Det tilhører faktisk skytten, og så ligger det i midten. Det synes jeg er meget flot, når det nu er skytten, vi læser for. Hun står med det ene ben i vand, og det andet på jorden. Hun hælder vandet på skrå. Og det kan jo ikke lade sig gøre. Og det er fordi, at nogle af de ting, man kan følelsesmæssigt, men også inden for elementet ild rent faktisk, altså ens mod, ens handlekraftighed, men også følelsesmæssigt er der indover alligevel. Det kommer til at virke som magi for andre. Det er sådan symbolikken i kortet. Og så er der 2 bærer her. Så der er nogle elementer i spil her. Så vi har luft her, og på sådan en meget, kan man sige, rolig måde. Element ild i den store arkana, som faktisk er korteskytten, og så er der ren element vand her, altså 2 bærer. Det handler på enormt god kommunikation, en god samtale, en god ven osv. Meget, meget flot kort. 3 meget, meget, meget flotte kort. Det må jeg sige. Så en tid i september med noget ro tankemæssigt, og det tror jeg, man får gjort, fordi man er i utrolig stor balance i løbet af oktober måned. Altså man får et super duper efterår. Hen i november måned er der specielt fokus på kommunikation og følelsesmæssig balance, også fra andre mennesker. Altså det her kort kræver mindst 2, selvom det ikke er et hofkort. Altså en god samtale med en anden god kommunikation. 3 meget flotte kort, der er ikke så meget at sige til det. Nyd efteråret. Jeg trækker selvfølgelig et kort fra englene også. Hvad har de måtte sige til mennesker født i stjernetegnet Skytten for efteråret 2020. Godt, og jeg tror vi skal herned. Vi snupper den hernede. Sådan. Så det er jo tegn fra oven. Så det handler om, at du skal lægge mærke til forskellige tegn. Fordi det kan være budskaber fra englene. Det kan være en eller anden melodi, der bliver spillet i radioen, som minder dig om noget. Det kan også være nogen, der anbefaler dig den samme bog flere gange, osv. osv. Det kan være sommerfugleflokke. Hvad man nu kan støde på, også her i efteråret. Tegn for oven, det kan være engleformede skyer, osv. Det kan være det budskaber fra englene. Måske det kan være, fordi du tvivler lidt på englene, måske. Eller på det her med det kunne være det spirituelle. Det der er mere mellem himmel og jord. Der er noget, der er større end os, og alt det her. Måske bare begrebet synkronicitet. Hold øje med tegn fra oven. Englene, de er der nemlig, og du vil opleve nogle tegn, men du skal også være åben og kigge efter det. Sådan. Nogle gange, når man har en super duper og helt fantastisk efterår, som jeg tror, man får. Nu skal vi huske, det er en generel læsning og ikke en personlig læsning. Men generelt tror jeg, for mennesker født i stjernetegn Skytten, så bliver det super duper, ifølge tarotkortene. Nogle gange, når det kommer til når tingene bare kører derudad, så kan man godt glemme måske det spirituelle. Men hold nu øje med de her tegn alligevel. Nu trækker jeg 3 tarotkort for næste stjernetegn, som er stenbukken. Så er vi over i elementet jord.
Sådan. Og 3 kort, så vi starter her med den der, og så går vi herned og tager den der, og så snupper vi, jeg tror vi snupper den der. Sådan, 3 kort for stjernetegnet Stenbukken efterår 2020. Vi starter i hvert fald med bærerne her. Først 9 bærer, altså overflod. Nærmest luksus følelsesmæssigt. Overflod. Følelsesmæssigt overflod. Man har det en periode, hvor man har det rigtig godt. September måned. Her har vi også følelser. Vi 4 bærer. Vi er over i oktober måned. Måske skal du prøve at sige ja til noget, som du... Altså noget, du måske føler, at du egentlig ikke har lyst til rent følelsesmæssigt. Prøv at sige ja alligevel. Altså det står egentlig for følelsesmæssig midthed, kan man sige. Det kan være, at du bliver inviteret med til et eller andet, hvor du egentlig normalvis vil have sagt nej. Prøv at sige ja. Fordi det åbner måske noget nyt, noget stort, noget godt følelsesmæssigt. Ja. Så er vi over i november måned. Og så er vi over i elementet luft. Husk Stenbukken her elementet jord. Her har vi følelser. Passer fint til elementet jord, men det er elementet vand jo. Og her har vi elementet luft. Så måske en meditation på stjernernes S. Måske. Det her 10 svær. Jeg ved ikke, om det handler om skaberi, men det handler i hvert fald om selvmedlidenhed. Det er ikke en, der er blevet spydet alle mulige steder her. Elementet luft kører på tanker, blandt andet. Så det handler om, at man har en periode, hvor man har ondt af sig selv. Altså selvmedlidenhed. Man er svært ved at se, hvordan det egentlig... Altså man tænker, det hele er sort. Herude kan man se, hvordan det klarer op. Men det har man ikke øje for. Og selv i øret er man spydet. Så det handler om en periode, hvor man tankemæssigt har ondt af sig selv. Måske er nøglen til det her kort her, at prøv at sige ja i stedet for nej, når du bliver tilbudt noget. Det er ligesom om, at september er egentlig fint nok, og så glider man over i noget. Altså man er jo egentlig midt følelsesmæssigt, men på en positiv måde. Og så kan det være, at man siger nej til noget, som man egentlig burde sige ja til. Måske, hvis man bliver tilbudt eller andet, det kan være, vil du med i teateret? Altså normalvis vil man sige nej, fordi jeg er sådan en, der plejer at gå ud i biografen. Så prøv at sige ja. Det kunne også være omvendt jo. At man er vant til at gå i teateret, ikke i biografen. Eller noget helt andet. Men det åbner for noget. Og så kan det være, at det her kort, det måske automatisk vender sig om, så man ikke åbner sig selv. Fordi det åbner dørene for et eller andet. Måske. Jeg prøver at trække et englekort for Stenbukken efteråret 2020. Og så røg lidt af lyset herinde, men jeg tænker, der er lys nok stadigvæk. Så jeg fortsætter bare her. Godt, og vi trækker det her kort for Stenbukken. Tilgivelse. Ja, så tilgivelse, det handler om, at dybt inde i dig selv, kære Stenbukke, så ved du i hvert fald, hvem eller hvad det er, du skal tilgive. Måske en indskudt sætning her fra mig kunne måske være, er det dig selv? Det kunne selvfølgelig være både og, det kunne også være andre, eller nogen, eller noget. Men budskabet fra englene her er, at du ved godt selv inderst inde, hvem det er. Men jeg vil bare så sige, husk også, tilgive dig selv også. Men den første person, der falder dig ind, kære Stenbuk, det er formentlig den. Og det handler om at få det gjort, fordi at
Manglende tilgivelse, det kan kun skade dig, og ikke den person, som du er vred på. Uanset om det er andre, nogen, eller om det er dig selv. Er budskabet fra englene. Og så er det også et budskab om, at du er ved at gøre klar til et nyt kapitel i dit liv. Så husk kærligheden. Fordi englene, de vil hjælpe dig til noget forfriskende og noget meget dybt helende. Og det vil du faktisk komme til at føle som sådan et brusebad af kærlighed. Et meget, meget flot kort. Og husk det her med at tilgive nogen. En ting er jo at tænke på det. En anden ting er jo at gøre det. Også gøre det rigtigt og oprigtigt. Så et godt råd, som er rigtig godt. Vi mangler vandbæren, og så mangler vi fisken. Og nu er det vandbæren, og det er elementet luft. Og der trækker jeg 3 tarotkort, hvordan bliver efterår 2020 for mennesker født i stjernetegnet vandbæren. Sådan. Så jeg trækker 3 kort for vandbæren 2020 efteråret. Og vi starter med et hofkort. Det er stavenes konge eller stokkenes konge, som ligger omvendt. Så elementet ild. Og det er en eller anden, det er et hofkort, så det er jo en energi for nogle andre mennesker. Og nogle, også altså en energi, der er i ubalance. Altså her er det stavenes konge, der er i ubalance. Så ops på det her i september måned. Og bliver vi elementet ild. Det er jo et eller andet, der er nogen, der kalder det her for kærlighedens pile. Men det er jo også elementet ild. Og så er det, det er jo noget, der har retning og fart. Og så kan man, når kortet ligger omvendt, så er det så kan man godt, man kan godt forvente lidt det modsatte. Spændende at se, hvad der er her. Endnu et hofkort, og igen noget med noget ubalance. Bærenes page, som kan være en besked om noget, men også i hvert fald måske en energi, som inden for elementet vand, med nogle mennesker, der er i ubalance. Så der foregår altså nogle ting her for vandbæren, som jo selv er elementet luft. Måske en god ting at meditere på er sværnes is. Det her med et stramt greb om svært og en ny begyndelse. Det kan være godt at meditere på, tror jeg, som vandbæren, hvis det siger en noget. Eller skriv en kommentar, så kan jeg komme nærmere ind på det, eventuelt en mail, eller dukke op til næste live tarot og hygge. Der er jo tarot og hygge mindst en gang om måneden her på kanalen. Så kan jeg måske vise det kort og tale mere om det, og så videre. Altså, kort fortalt, september måned, ops på mennesker, der er i ubalance, også inden for elementet ild. Altså, nogen, der ikke er helt ærlige, tænker jeg. Måske overmodige. Og lige sådan mennesker i følelsesmæssig ubalance i november måned. Og det kan være svært at forvente, altså lave om på andre mennesker. Den her kunne måske vendes om. Så det kan måske i virkeligheden handle om meditation. Det kan være, at vi får noget hjælp fra englene her. Men jeg tænker, at den her kan måske også vendes om hold øje med, også med kærligheden, og hold øje med også mennesker, der er i balance, tænker jeg. Vi har elementet ild her, det har vi også her. Så det er ikke alle
Det er jo ikke alle mennesker, der er ude af balance, selvom man ligesom er omgivet af det her. Kom de steder, hvor du kan være dig selv og være modig og finde kærligheden. Det tror jeg er vigtigt. Ikke få sparring, ikke komme steder, hvor du skal føle, du skal være en anden, eller være på en bestemt måde, eller hvor du ikke kan være dig selv. Kom steder, hvor du kan være dig selv. Pas på med at få sparring af mennesker i ubalance. Så også på det. Jeg trækker lige et kort for efteråret, også fra englene, hvad de har at sige til vandbærens mennesker født i vandbærens stjernetegn her. Jeg synes tit, de supplerer hinanden godt her. Selvfølgelig. Og lad os se, hvad de siger nu, som et godt råd til vandbæren her i efteråret. Jeg tror, vi trækker den her. Så det er et budskab fra englen om, at du skal tro på. I det hele taget skal du tro. Det handler måske også om mod, men måske i den her gang handler det meget mere om det med at tro. Altså tro på englene. Tro på, hvad du nu end tror på. Lad være med at tvivle. Tro også på mirakler. Også helbredende kræfter. Og så tro også på, at der er godhed i mennesker. Selvom du oplever mennesker, som er i ubalance. Man kan sige, at de mennesker kan jo dybest set være gode nok alligevel. Men selvom man måske, og det er jo en generel læsning og ikke en personlig læsning det her, men hvis man som vandbærer kender mange, som er i ubalance, så er det jo altså ikke ens betydning med, at alle er det. Altså tro på det gode mennesker. Og du skal også tro på dig selv. Altså du skal i det hele taget bare tro. Fordi at det er et budskab fra englen om, at de også er der for dig selvfølgelig. Også når du har allermest brug for dem. Også hvor de kan virke allermest usynlige. Og hvor du er sværest ved at mærke dem. Og tro på det. Det er jo egentlig enkelt budskab. Det kan være sværere som så. Og hvor dybt tror man. Og hvor stor forandring kan det gøre. Det er måske rigtig meget. Gå i gang med de sidste stjernetegn i rækken. Det 12. Som er fisken. Og som er element vand. Og jeg trækker 3 tarotkort. For mennesker født i fisken. For efteråret 2020. Hvis du er ny her på kanalen, så husk at abonnere på kanalen og tryk på klokken, så du automatisk får besked, når der er en ny video. Og når der er live tarot og hygge. Og du må også gerne like denne video, og du må også gerne skrive en kommentar, selvfølgelig. Godt, jeg trækker altså 3 tarotkort for mennesker født i stjernetegn fisken for efteråret 2020. Sådan. Solen, meget, meget, meget flot kort, og 4 stave, som er et utroligt flot kort også. Solen fra den store kana. Når det ligger retvendt, så ved man også godt selv, hvor godt det egentlig går. September måned bliver en fantastisk måned. Solen er meget maskulin energi. Og det er jo rigtig godt. Rationelt. Sol og glæde. Og man ved det godt. 4 stave. Mange mener, det er fuldstændig lige meget, det her kort, det er retvendt eller omvendt. Det er en modsætning til tårnet. En kontrast til tårnet, det her. Man når at læse alle situationer, inden de sker. Fantastisk kort. Og så er der den hængte mand, som er et helt forkert navn. Det giver helt forkerte associationer. Det er jo ikke en mand, der er hængt. Han er hængt i den ene fod.
Han hænger i den ene fod, og han gør det ganske frivilligt, og han hænger i en såkaldt lotusstilling, og han mediterer, han arbejder med sig selv. Når det kort det ligger omvendt, så ser det sådan her ud, og så handler det om, at det er måske en tid, hvor man har brug for ro, hvor måske burde man meditere. Det kunne også være, det er slet ikke sikkert, at man er til meditation. Det kan være, at man aldrig nogensinde kunne drømme om det, men så kan det være noget andet. Måske også mere end ro, noget med at arbejde med sig selv, som man jo også gør i meditation. Når kortet ligger omvendt, som det gør her, så kan det betyde, at det burde man egentlig gøre. Også fordi, at man kan sige, at elementet ild er noget med fart og mod, og det er rigtig godt, og det er et specielt rigtig godt kort. Det er også lidt maskulin energi, det er også maskulin energi. Her, der er vi over noget med at arbejde med sig selv, og der er det måske noget mere de feminine værdier. Altså det intuitive, og det mystiske, og det ubevidste. Og det er også en god side at have. Det betyder ikke, at man forlader det maskuline. Det betyder, at man kommer mere i balance mellem de to. Det kan være de to menneskesyn, det naturvidenskabelige og det holistiske, måske. Så prøv i november måned, prøv at forvente dig om, prøv at meditere, eller gøre noget andet, du nu er til, hvor det handler om at arbejde med sig selv. Med en utrolig flot oplæg, tænker jeg. Jeg trækker lige et englekort for et godt råd til mennesker født i fiskens stjernetegn for efteråret 2020. Sådan. Healing. Så healing. Altså det her kort, det er et meget, meget powerful kort. Og jeg kommer til at tænke lidt på det her sidste kort, den hængende mand, som lå omvendt. Det her med en periode med at arbejde med sig selv. Måske. Men det er meget kraftfuldt kort. Man kan sige, det handler om, at hvis du for eksempel beder om noget specielt, det kunne være decideret healing for et eller andet fysisk, eller hvad ved jeg, så bliver du hørt lige på stedet. Men i det hele taget, så repræsenterer det her kort bønnernes kraft. Du bliver simpelthen hørt, og du bliver simpelthen også besvaret. Det vil du simpelthen kunne mærke. Det her kort handler rigtig meget om kærlighed, og det handler rigtig meget om mirakler. Og så det er også en periode, hvor når du, kære fisk, beder om noget, så dine bønner, de er særlig kraftfulde. Så fortsæt med det. Og hvis du ikke er begyndt på det, så begynd på det, siger englene. Har du nogensinde overvejet, om du selv har healende egenskaber, evner? Og hvis du har det, og det er jo spørgsmålet, om det decideret er helt bogstaveligt talt er healing eller noget andet for at hjælpe andre mennesker, så er det måske også et budskab om, at du godt kunne begynde at åbne op for at bruge disse gaver, du har der. Hvis du selv føler, du har det. Overvej det. Så meget, meget flot kort fra englen her til fiskene. Det hænger lidt sammen med det sidste kort fra tarotkort, det tænker jeg. Jeg vil sige tak for nu, og igen minde om live tarot. Kig forbi, fordi det er simpelthen så hyggeligt. Og der kan du nemlig stille spørgsmål direkte til mig, som sidder her i det lille studie. Og så kan jeg svare på dig, og så lægge en personlig læsning. Eller så lægge en generel læsning, så bliver det jo meget mere personlig læsning. Så der er altså andre i tråden, og det er rigtig hyggeligt. Ellers se dig om på kanalen her, der er også afslapningsmusik og en masse andet. Håber vi ses igen, og tusind tak fordi du så med. Vi ses. Hej.